Frygt og fascination er nøgleordene i mange folks opfattelse af moderne teknologi. Det er også den opfattelse, de følelser, mange kunstnere giver udtryk for, når de beskæftiger sig med det motiv. Sammen med min kollega Henry Nielsen har jeg skrevet bogen Frygt og fascination, der handler om danske og udenlandske jernbanemalerier fra 1840 til i dag. Her skal vi beskæftige os med danske jernbanemalerier, som først begynder at dukke op i 1880'erne. Det er ikke mærkeligt, at danske malere først beskæftiger sig med det motiv så sent. Det hænger sammen med, at den industrielle revolution kom så meget senere i Danmark end i England. En af de første, der beskæftigede sig med det motiv, var L.A. Ring. Her i Banevogteren kan vi se hans første maleri med motivet Banevogteren. L.A. Ring var vokset op på Midtsjælland, uddannede sig som håndværksmaler, men da han var meget optaget af landskabet omkring ham, så tog han ind til København, hvor han blev optaget på Kunstakademiet i 1875. Han ville gerne uddanne sig som landskabsmaler, men tvivlede voldsomt på sine evner, så han forlod akademiet uden at tage afgang allerede 2 år senere. Han oplevede det samme som mange danskere på den tid, nemlig store sociale ændringer. På grund af den industrielle revolution flyttede folk fra landet ind til byen for at finde arbejde. De oplevede, at de havde nye tilværelsesvilkår, og voldsomme sociale og politiske spændinger var medvirkende til, at mange folk følte en vis usikkerhed, som også L.A. Ring. Da L.A. Ring malede billedet her, var hans barndomshjem netop blevet opløst. Han malede det en sommer, men man kan alligevel se en vis tungsindighed i maleriet. Farverne her er ikke forårets lysegrønne toner, men derimod sommerens lidt mørkere grønne. Himlen er ikke sommerblå, men derimod overtrukket af hvide skyer. De grå og sorte toner dominerer både i Banevogteren og i Banevogterens hus og i de lange skygger her. Jernbanen er kommet ind i landskabet. Den skiller 2 gårde, der ellers ligger tæt sammen. Toget kommer brusende igennem en kurve, og med et øjeblik vil det være kørt videre. Banevogteren har siddet inde i sit lille hus og har taget store træsko på for at skåne sine fine sko, da han skulle ud og sikre, at ingen kom noget til ved baneoverskæringen. Hans ludende skuldre, lange hængende arme, vidner om en følelse af afmagt, en følelse af mangel på integration i det nye liv, han lever. Han har formentlig været i landbruget tidligere, men nu har han skilt sig ud og lukket ledet bag sig. Han er en af de stille eksistenser, som forfatteren Herman Bang skriver om i sine noveller. Han har skilt sig ud fra sit miljø. Her står drengen og vinker til toget, parat til at glæde sig over det moderne, der kommer igennem byen. Her har L.A. Ring malet, når toget ventes i 1914. Det er sådan, at L.A. Ring flyttede fra det landlige miljø på Sjælland i vinteren 1914. Og her fik han et hus med alle moderne bekvemmeligheder. Han malede det her i vinteren. Vi kan se, at vinterstormene har blæst bladene af træerne. Og vi kan se den teknologiske udvikling, der er sket siden Banevogteren i 84. Nu er der ikke længere 1 spor, men 2 spor, der skærer landevejen mellem Roskilde og København. Vi har fået en række nye tekniske forbedringer. Vi har fået elektricitet ud til gadelampen i byen, og vi har fået telefonstænger, således at befolkningen nu har adgang til telefoncentraler og kan kommunikere ud over hele landet.
På hver side af baneoverskæringen venter folk. Herover er det folk fra landet. Vi kan se, at børnene har træsko på, og de står her og venter på at komme ind til byen. Vores hovedperson, som står på samme side som os, kan vi ikke se, hvilken profession han har. Han har ikke nogen redskaber på sig, der signalerer, hvad han laver. Men han er standset, da bommen er gået ned. Vi kan ikke se banevogteren. Han kan befinde sig inde i det lille vogterhus her, eller sikringen kan foregå inde på stationen. Under alle omstændigheder er der taget hånd om sikkerhedsforholdene. Bommene er gået ned. Men bommene er gået ned, det giver anledning til, at manden må stå og overveje sin situation. Jeg forestiller mig, at han tænker, hvad er det for en udvikling, jeg har oplevet? Er det til det bedre for mig, for samfundet? Hvor er de folk, der tager hånd om udviklingen? Hvordan vil det gå? L.A. Ring sagde kort før han døde i 1933, at han blot malede det, han så. Men der er jo undertoner, når han vælger detaljerne. Han vælger bommen, der er gået ned. Han vælger tiden til eftertanke. Han stiller altså spørgsmål til situationen. Med Erik Rådahl forlader vi storbyområdet og tager ud til en stationsby i Midtjylland. Erik Rådahl havde ligesom L.A. Ring en opvækst i en lille by på landet. Han tog til København for at uddanne sig som kunstner efter en uddannelse som håndværksmaler. Og også han forlod Kunstakademiet efter 2 år. Han sagde, blot jeg har 1 kvadratkilometer at male på, har jeg rigeligt til at male. Så han tog hjem til Gjern i Midtjylland, hvor han ofte malede stationen. Her har han i 1937 stillet sit stafeli op tæt ved stationsbygningen. Vi kan ikke se den, men vi kan se det anneks, hvor man pakkede pakker og gjorde dem klar til forsendelse med toget. Herover sluttes maleriet af en høj skrænt med høje træer. 3 kølevogne holder her, og foran holder et par brune vogne, sådan som tog så ud på den tid. På denne side af maleriet skiller en høj, mørk lygtepæl de personer, der lige er kommet med 4-toget til stationen. Det er en pige og en dreng, der holder hinanden i hånden. Nu skal de gå det sidste stykke. Og her over for dem har vi 2 af togets personale. I baggrunden lukkes maleriet af en rampe, hvor kreaturerne blev ført op, når de skulle med toget videre ind til slagteriet. Erik Rådahl var en af de danske malere, der tog afstand fra de moderne europæiske formeksperimenter. Han ville hellere male det hverdagsliv, der foregik rundt omkring ham. Vi kan ikke umiddelbart aflæse, hvad personerne synes om den moderne teknologiske udvikling, men vi kan se, at Rådahl har hæftet sig ved en sommersolskinsdag, at han har lagt vægt på roen, harmonien, varmen. Nok har han arbejdet med stiliseringer og farveflader, men det er det genkendelige hverdagsmotiv, der er hans emne. Efter at have beskæftiget os med nogle malerier, tager jeg fat på grafikeren Palle Nielsen. Når jeg tager fat på Palle Nielsens værk, er det på trods af, at han er grafiker, men fordi han er så optaget af det menneskeskabte landskab, byen, man kunne kalde det byskabet. Han arbejder med den moderne by, han er optaget af teknologien, og han er både fascineret og skræmt af den udvikling, der er sket. I 1959 udsendte han en billig bog med titlen Orfeus og Euridike, første del. Den bestod af mere end 50 linoleumsnit, hvor han fortalte den antikke myte, som vi kender fra forfatteren Ovids Metamorfoser. Det er sådan, at Orfeus elskede Euridike, men umiddelbart efter brylluppet døde hun. Orfeus sang, så selv guderne i underverdenen måtte forbarme sig,
og de tillod ham at hente Eurydike i underverdenen på den betingelse, at han ikke vendte sig om for at se hende. Der sker det, at han lokker hende med sig op mod jordoverfladen, men lige da han når op, kan han ikke vente og vender sig om for at se, er hun nu også med? Blot for at se hende forsvinde uigenkaldeligt ned i underverdenen. Historien siger altså, hverken kærlighed eller sublim kunst kan overvinde døden. Det er det motiv, som Palle Nielsen tager op i sine linoleumsnit. Her kan vi se, at Orfeus har besluttet sig for at tage ud og søge efter Eurydike igen. Han lægger slet ikke mærke til, at hans søgning er styret. Han er styret, vi ved ikke af hvem, men vi kan se, at han som en marionet fungerer under køreledninger, hvad enten det er sporvogn, trolleybus eller S-tog, der styrer hans færd ud i verden. Han er ikke et frit menneske, men et søgende menneske, der kommer til at fungere som en marionet. I det næste billede fra serien, Panik langs kysten, ser vi Orfeus på fuld fart forsøgende at indhente toget, der drøner derudaf. Han ser slet ikke det menneske, der ligger i forgrunden, og hvis kropssprog udtrykker hjælp. Han har med andre ord ikke tid til at ænse det vigtige, det der ligger lige foran hans næsetip. Han er så optaget af sin egen søgen, at han ikke overvejer mål og midler. Palle Nielsens vision og forestilling om verden er i høj grad præget af fascination af teknologien, men sandelig også af frygt. Hans billeder udtrykker en dystopi. Anderledes farvestrålende er Poul Anker Bechs plakater, der fortæller om en rejse gennem Danmark. DSB opfordrede hvert år en kunstner til at fremstille en plakat, som kom til at hænge på stationerne overalt i Danmark hen over sommeren. Poul Anker Bech valgte at løse opgaven med hele 6 malerier. Det er oliemalerier, der ligger til grund for serien. Serien viser, hvordan vi rejser igennem Danmark. Vi starter en tidlig morgen her på stationen og slutter en sensommeraften herhenne. De er ikke nået i mål. De er stadig på vej. De står her og er farvestrålende, penselstrøgene er lidt nervøse, forventning og spænding lyser ud af billedet. Det næste billede viser, at nu er vi kommet ind i toget og sidder og kigger ud. Det mærkelige er, at her står en kvie, sortbroget, og en campingvogn midt på marken. I virkeligheden ville kvien være løbet langt bort, når den hørte toget. Og hvorfor står campingvognen midt på en mark? Kvien står og kigger ud over afgrunden. Horisonten er væk under den, som en flyver ser det. Og Poul Anker Bech havde også flycertifikat. Den står og måber, funderer over tilværelsen. Hvad er nu det her? Så falder den rejsende ind i sine egne drømme og projicerer dem ud i skyerne. Går vi tæt på de farvemættede skyer, malet med pastose strøg, kan vi faktisk genkende sydlandske huse, solbeskinnet, og vi kan også opleve en enkelt dansk bondegård. Hvad er det, vi drømmer om, når vi rejser ud? Er det sydens sol og varme, eller er det tilbage til et liv på landet? Skyerne trækker op og bliver mørkere, og her står den rejsende og hænger med ryggen til os som anonym, som et billede på det moderne menneske. Han hænger, mens han rejser over Storebælt. I 1987 var Storebæltsbroen jo endnu ikke bygget. Og så ankommer han kun til den sidste station her, uden at nå sit mål. Det mærkelige er, at toget slet ikke er der, og det er dog det, det hele handler om. Poul Anker Bech har forsøgt at underspille sit motiv, sådan som man kan se det i moderne reklamer. Varen er væk. Alligevel er der spor af toget. Som noder går vinduesrudernes reflekser opad, stigende forventning og så en faldende melodi. En faldende stemning, en faldende tone her til sidst. Sådanne reflekser ville være umulige. Selvfølgelig projicerer jernbanetogene ikke vinduesreflekser på den lyse himmel. Men det er ikke en gengivelse af det virkelige, Poul Anker Bech ønsker. Han ønsker snarere at male stemninger og stille spørgsmål. Hvad tænker vi egentlig om vores livsrejse igennem landet, igennem livet? Roloff de Roo er hollænder.
Når jeg tager ham med i serien her, skyldes det, at han er så optaget af danske motiver. Han opholder sig ofte her i landet og udstiller også her. Her har han malet en S-togstation dansk sommer i 2004. Vi kan identificere S-togstationen på højhuset her i baggrunden og på skiltet, der forkynder, at toget, der kommer om et øjeblik, vil køre til Klampenborg over Københavns hovedbanegården. Det er en sommeraften. Vi kan præcist sige, at klokken er 18:37. Det er et tidspunkt, hvor stationen er helt tom. Der er endnu ingen mennesker, ingen rejsende. Men om et øjeblik, så vil de mødes her. Folk vil stige på toget, og folk vil stige af toget, og nogen vil ikke genkende til hinanden. Det er altså en overgangssituation. Det er i virkeligheden ikke bare en tilfældig rejsedag, et tilfældigt rejsetidspunkt. Det er sensommer. Vi fornemmer, at det også kan være livets aften, at der er symbolske undertoner. Pas på, siger skiltet her. Toget kommer kørende, til syneladende er der ingen fører derinde, og øjnene er lidt dæmoniske, sådan som de stiger på os. Jeg kan næsten se det her som nogle tænder. Men ellers ånder alt fred og ingen fare. Naturen får den sidste varme solskinsstråle her, og har runde organiske former, mens kulturen har mere markante og lige linjer. Så Rolof de Roo vil fortælle noget om menneskers liv. Der er en tomhed til tider. Det går imod enden, når vi er nået hen på sensommeren, vores livs aften. Henry Nielsen og jeg har i vores bog undersøgt, hvordan amerikanske og andre og europæiske malere forholder sig til jernbanemotivet. Her har vi gjort grundigt rede for, hvordan man kan se og inddele deres holdninger. Det er klart, at jeg nu af tidsmæssige grunde må forenkle oversigten. Det viser sig, at jernbanemalerier har holdninger til motivet, som falder i fire kategorier. Der er en ren positiv holdning, der er en kun negativ, der er en både positiv og negativ, og der er en, der er hverken positiv eller negativ. Det er klart, at danske malere deler opfattelse med amerikanske, som vi især har studeret, og andre europæiske malere. Men der er også noget unikt dansk i vores gengivelse. Kun positivt, det ser vi hos de amerikanske malere, som også har et anderledes udsyn i deres landskabsmalerier, end vi har eller kan have i Danmark. Kun negativt, det ser vi heller ikke i danske malerier. Men det vi ser, det er malere, der forholder sig både positivt og negativt. Og jeg tænker her på L.A. Ring, der noterede den sociale økonomiske fremgang, men jo samtidig så med bekymring på, hvordan mennesket skulle forholde sig til den teknologi, der kommer. Vi har Palle Nielsen, hvis dystopiske billeder kunne tyde på, at det er kun negativt. Men sådan må man ikke opfatte ham, for Palle Nielsen er jo netop så fascineret af den moderne teknologi, at den spiller en stor rolle i næsten alle hans linoleumsnit. Her hos Rådal har vi den fredfyldte sommerdag. Man kan sige, at han er nok hverken positiv eller negativ. Vi ved i hvert fald ikke, kan ikke aflæse, hvordan han opfattede teknologien. Det er en ramme om den hverdag, der er hans poetisk realisme. Hverken positiv eller negativ. Her vil jeg rubricere Poul Anker Bechs plakater og Rolof de Roos situation på Peter Bangsvej station. De bruger motivet til en allegori om, hvordan livet er for danskere